Stilheden før stormen. Hør trebanen. Har I fundet morgenmad? Og hvad så? Så lige på driving range inden så, eller hvad? Det er sgu da Tarzan. Det er tydeligt, jeg skal vide, hvad der er her. Hvad så, Mathias? Har du sovet godt? Hvad skal det sige? Jeg har sovet okay. Og et helt vindstille vejr. Hvad sagde du? Det er jeg da ikke. Jeg er i gang i morgenmaden for nogen folk. Hvad sagde du? Jeg har set Tobi. Hvor hen der? Jo, vi var oppe i nat her kl. 3. Og lige pludselig stod en eller anden min bror hernede. Det er lige krankibel i Poul. Gjorde det? Ja. Nå, jeg er lige efter ham i dag. Hvor har du set Poul? Hvor har du set Poul hen? Han gik over og skulle godt have på en af børnene herovre. Hvad siger du? Har jeg ikke hans mobil? Hvad, når Pouls? Ja. Lige høre, hvad var det med dig? Giver du ikke sovehul mere? Hvorfor har du ikke taget dine sokker på i dag? Kan du ikke finde dem? Hvor stor er dit telt? Og så er der gang i compete til vabler her. Det er oversygeplejersken, der er i gang her. Ja, Dr. Drejer. Og fjuskebusk. Hvad med gaffa? Vi finder noget tape. Det var godt, det her, drenge. Oi. Hvad gør den i sovepose? Flytter sig. Klør. Har du prøvet at vaske dig? Ja. Har I sovet godt så? Ja, ja. Nå. Har du så lånt fars sokker, din kæle knejt? Ja. Så må far gå i bar til jer. Har du sovet godt? Ja. Var der gang i køkkenet herude? Ja. Hvor mange sure smiley får det? Ja, ingen sure smiley derude. Okay. Jens, skal han så også låne dine underbukser nu, eller hvad? Nej, han har vendt. Men Jens, der mangler også en til at tage furen herude i køkkenet. Ja, men det skal vi have lov til. Har du taget en tandbørsten med, så? Det har jeg sagt. Godt så. På arbejde på torsdag, så jeg sagde, du må komme ind. Ja, det bliver hun nødt til. Og vi har rå mængder af brød fra Harlev Bageri. Han må sponsorere. Ja. Rigtig godt. Uden at blive våd. Ja. Har du sovet godt i dag? Ja. Er det rigtigt? Ja. Har du sovet siden din far? Ja. Skabet her buner af yoghurt og drikke yoghurt. Sponsoreret af Arla. Tak for det. Men Peter Agerbo, han mener altså, at Poul han har været her for hest. På hest? Ja. Jeg så godt ind på banen her i nat. På hest? Ja. Men jeg har så hørt, at han er ude at tjekke den bold, der går ud nu her. Poul han skal ud og se, om der er nogen, der fikler. Nå. Du står ikke at lave mærker i sand der, vel? Har I sovet godt? Ja. Nej, hvad skal det sige? Frys. Det blev lyden teltet. Er der gevinst her? Nå, det var sådan en maskine. Vil du ikke pøste den, Anders? Der er en gave til dig dernede fra Ejner. Nede på start. Sidste dag dernede. Jeg går lidt efter. I skal til at indfinde jer dernede. Er det nødvendigt? Ja, men jeg skulle sende på. Okay. Ja. Er der nogen, der sender sig helst i nat? 1137. Okay. Hvor er det nat? Nej. Ja, Poul har været over. Hvad har Poul? Han har været over og stemt i nat. Har det? Jeg har hørt, det er ham, der har larmet. Han er klar længe, du. Hvad med dig? Hvad kommer der dasken her for op i formiddagen? Hvornår har du start til? Skal vi lige ned og tjekke, du? Ja. Har du så godt? Ja. Okay. Ja, det er uheldigt. Ja, det er det. Så kan vi gå på.